Så jeg kiggede efter at finde selv. Jeg tænkte på, at han skulle det over din hånd. Ja, det er rigtigt. Det er en Studebaker. Den er fra 1951. Det er en bullet nose. Det kan I se derhenne foran. I 50 og 51, der havde den runde snude. Og den er bygget lige efter krigen. Og efter krigen der var alting noget med krudt og kugler, og det skulle fyres af. Så af en eller anden grund, så fandt Studebaker ud af, at de skulle have sådan et eller andet reklame for Studebaker, som rigtig solgte den. Så derfor så skrev de annoncerne, hvis den havde klør, kunne den klatre i træer. Den her, den er 6-cylindret. En Champion hedder den, men den er også i 8-cylindret. Men ikke i 50, det kom i 51. Og den har jeg haft i 35 år, og den har jeg ikke offret noget som helst på, og den kører hvert år. Helt uden problemer. Der er der fandme ikke mange biler, der kan præstere det der. Det er kun Studebaker. Det er noget, der virker ikke hver gang, men hver eneste gang. Typisk Studebaker. De har fundet ud af at skrue noget sammen, der virker? Det kan jeg garantere dig for. Jeg kan sige, at det er en bil fra 1960, som jeg for nogle år siden købte i Californien. Og den er gået ned i San Diego. Men jeg havde bestilt en rejse til, eller vi var nogle stykker med nogle sportsvogn, der havde bestilt en rejse til Sydfrankrig. Vi skulle ned og bo på et vinslot, så skulle vi så køre ned i nogle sportsvogne. Jeg havde godt nok en MGA, men det er sådan en racer, eller en MGB, det er sådan en racerudgave. Det var ikke rigtigt til at køre den der ned i. Så derfor så købte jeg den. Og jeg købte den jo på nogle billeder derovre fra, da den så kom hjem, så var den jo ikke så pæn. Jo. Og jeg kunne bare se, den kunne jeg altså ikke køre til Frankrig i. Så, men så havde jeg læst en annonce, eller en artikel om en kørelærer fra Køge, som havde fået lavet en Amazon i Polen. Og ham satte jeg mig så i forbindelse med, og han satte mig så i forbindelse med en, som var polak og som kunne snakke
dansk. Og så sendte jeg en lang dosmerseddel derned. Og så fik jeg tilbage, at det ville han godt lave for omkring 100.000 kroner. Hvis jeg så ville levere alle de stumper, der skulle til. Og jeg vil også nok sige, at da jeg kom ned og så det der værksted, som lignede sådan et værksted fra 50'erne, ikke? Med ensøjle lift og sådan noget, ligesom det her på gulvet, og så jeg tænkte, hold da op, ikke? Og så kom de der 2 mekanikere ud, ikke? Som skulle lave min bil, ikke? Og det lignede altså noget, altså, der var trukket ud fra Lars Tønskids mark, ikke? De havde simpelthen nogle næver, de havde ikke været vasket de sidste 3 måneder. Men så kunne jeg jo så se, hvad der var over på hylderne derovre. Der var Metaborg værktøj, og de havde de rigtige ting, der skulle til, og så videre. Og da de først gik i gang, så kunne jeg godt se, de havde altså tjek på det. Altså. Den er ikke blevet sandblæst, men de havde nogle drenge, som sad og kørte al lakken, altså den gamle lak af, med sådan en kost, altså en stålkost på en vinkelslibe. Ja. Så den blev slibet helt ned til det bare metal, og så blev den malet. Og så har de lavet kabine i den, og de har lavet kadesjer, og ja, fuldstændig som du ser den der. Så men jeg er meget glad for den, eller vi er meget glade, at min kone står der. Modspillet til den, det er jo faktisk den Jaguar, der står på den anden side, XK120, som står den røde derovre. Og det er jo faktisk den er lavet efter. Den var rød, da jeg købte den. Men jeg synes, dels så havde jeg en rød MG i forvejen, og dels så er der for mange røde sportsvogne, så jeg ville have den i grøn. Den er aldrig blevet lavet i. I hvert fald ikke i den grønne farve der. Men den hedder Brooklands Racing Green, den der farve, og det er en Jaguar, en original Jaguar farve. Okay. Og den synes jeg klæder den rigtig godt. Jeg sagde, at jeg skulle sælge sidenspassens. Den her plade, hvor mit liv Kan man ikke se, at der løber nogle andre steder? det gør det ikke. Jo, det vælter ud af overløbet. Nej. Ja, det er klart. Så vælter ud af det der rør. Til jeres forretningsbroderskab. Hvis ikke den er fikset om 2 minutter, så skubber I den 10 Ja, det skal vi. Og det var en høflig henstilling. Ja. Vi gør, hvad vi kan. Jeg tror, jeg har fået det at vide 5-6 gange nu. Ja, men det er ikke noget problem. Du skal se, hvor hurtigt den kan blive skubbet, når man sætter alle på. Hej, Danmarks største. Som I så løber det at få bilen væk. Og det er jo altid ærgerligt, når man har glædet sig hele dagen til at komme ind med sin bil, og så pludselig koger den en smule over. Vi er kommet til et af de mange clou, der er sådan en dag. Det første, hvis jeg havde en veteranbil, må være, at man glæder sig til den første søndag i maj, og solen skinner, og man skal til Kastellet. Nu skal vi så premiere de 3 bedste, som Claus og Kim har fundet frem til, og de repræsenterer jo Dansk Veteranbilklub, og det er jo, og det har jeg efterhånden fået belært mange gange, Danmarks største veteranbilklub. Så det er også en glæde. Vi tager dem 1, 2 og 3. Nej, omvendt. Vi tager dem med 3'eren først. Ja. Jeg overlader trygt mikrofonen til Claus, så vi får ejeren af 3. præmien frem her lige om et øjeblik. Værsgo, Claus. Tak skal du have. Det er mig en glæde at se så mange fremmødte i dag. Det er sådan, at vi har jo været så heldige, at vi næsten hver eneste gang har haft godt vejr. Og det, hvor Herre har været ved os hver gang. Ja, jeg vil godt sige, at den lille Joey har fundet nogle sjove biler frem. Vi har fundet en Bristol, og jeg vil bede føreren komme herhen. Du må endelig ikke løbe din vej, fordi så står vi tilbage med præmien. Og der er nok ikke andre, der vil have den. Men et parkeringskøb. Goddag. Tillykke. Tusind tak. Og hvad er det lige, jeg har vundet? Ja, du har vundet en 3. præmie. En 3. præmie? Ja, og det er fordi, vi synes, det er så spændende en vogn. Det er det også. Og vi kan motivere det ved, at det er ikke sådan en, man ser hver eneste dag. Nej, for der er kun den på nummerplader. Der findes et par stykker mere her i landet. Men den der er den eneste, der har nummerplade på. Ja,
Og hvornår er den fra? Den er fra 1948. Den er født i juni måned 1948. Og det er en af de allerførste Bristoller, der er lavet. Den der har chassis nummer 183. Og de første kommer fra 46 og 47, 48. Og så kommer typen, det der er en type 400. Så kommer typen 401 lidt senere, som er lidt mere strømlignet. Men det der er de første Bristoller, som er bygget, eller Bristol-model, som er bygget efter 2. verdenskrig. Ja, jeg har lavet mig fortælle, jeg ved ikke om det er en skrøne, men det siges, at det materiale, den er lavet af, egentlig vil beregnet til at lave krigsflyver af. Ja, altså den er bygget på Bristol flyfabrikkerne. Men det hænger nok mere sammen med, at alle de mennesker, man havde der efter krigen, de skulle have noget at lave. Og så havde man jo, hvis vi skal sige det hurtigt og pænt, så et joint venture med BMW-fabrikkerne i Tyskland. Det stammer nu fra før krigen, hvor man havde Fraser, Nash og Bristol lavet nogle modeller og brugt nogle BMW-komponenter. Det fortsatte man så med efter krigen. Og det blev til de der, kan vi sige det uden at fornærme BMW-folkene, lidt forfinede biler, men det er jo BMW-mekanik, kan man sige, den baserer sig på. En 6-cylindret rækkemotor med 3 karburatorer. Men Bristols egen gearkasse og så videre, Bristols egne bremser og så videre. Men der er et sammenfald. Ja, man kan jo tydeligt sige, at hvordan skal jeg formulere det? Jo, tyskerne tabte krigen. Men de vandt freden, fordi de stod med en industri, der var kørt helt ned, så alt var nymoderne. Ja. Kan I høre mig? Ja, det går. Tillykke med 3. præmie. Jamen, tusind tak, og tak for interessen. Selv tak. Det var en fornøjelse. Tusind tak. Jeg ved ikke, hvad der skete. Tillykke. Så skal vi have anden præmie. Så er det anden præmie, ja. Så nåede vi til anden præmien. Og anden præmien, ja. Han er lige kommet fra Tenerife, kan I se, ikke? Skal du overdrage? Det kan jeg Hvis kommandanten lige vil overdrage præmien. få pose og det hele. Ja, det havde du ikke regnet med at få anden præmie. Nej, det havde jeg Du ikke. får både i tak. pose og Tillykke med silver. det. Tak for det. Mange tak. Tillykke. Tak. Mange tak. Og vi har motiveret det ved, at det er meget sjældent, man ser så fin en Lloyd Alexander. De er sjældne i dag, fordi de fleste er blevet skrottet. Lad os høre lidt om din bil. Ja, min bil der er en Alexander TS fra 61, så det er en af de aller sidste. Karl Borgwart var jo en rigtig dygtig ingeniør og konstruerede nye idéer hele tiden, men han var ikke rigtig god til økonomi. Så i 62 der gik fabrikken desværre konkurs, og vi har ikke set så mange efterfølgere. Det er jo en 2-cylindret 4-taktsmotor, og TS-modellen den har 25 dinheste, så det er den hurtigste Lloyd, der findes på gaden. Ellers var der jo 2-takter tilbage i 1955, og vi har jo vores lille klub. Jeg har lige lavet en lille artikel i vores blad, hvor vi som Lloyd-venner er stolte, fordi Suzuki købte en Lloyd i 1955 og fragtede den til Japan, og efter de kopierede den fuldstændig. Og den første Suzuki, som hed Suzuki Sushi Light, det var fuldstændig en kopi af en Lloyd med 2-taktsmotor og det hele, og blev præsenteret som Japans første forholdstrukne bil. Tak skal du have, og tillykke med det. Mange tak. Så nåede vi at skulle premiere den, som Claus og Kim har fundet, skulle have den fornemste pris, nemlig førsteprisen for i dag. Vi er ved at rende ud af strøm, sådan er det. Vi håber, det holder. Men jeg vil have den glæde nu at overrække dig førstepræmien anno 2014 veteranudstilling Kastellet den 4. maj. Værsgo med den. Nej, det ser så fint. Og tillykke. Jo, tak. Det er også rigtig, rigtig flot. Tak.
Kører du rundt med varer i København? Helt ude i provinsen. Lidt ude i provinsen? Ja, Nej, hvor godt. Bare for dummen. Det er sprit, dog. Ja. Må vi lige se præmien en gang? Ja. Ja, det er tillykke. Tak. Du har med den opsætning i dag fået første præmien for showet. Tak. Ja. Det er jeg meget glad for. Ja, så det kan nytte noget og gøre noget ud af det. Tillykke med første præmien. Tak skal du have. Tak for det. Claus Nebel ringede til mig for et stykke tid siden og sagde, vi skal jo også have fundet nogen, der bør premieres på en eller anden måde. Og da forsvaret er i nye, hvad skal vi sige, det går på mange forskellige måder, og Kastellet står også sådan lidt i, jeg vil ikke sige et dilemma, men det går nye tider i møde, og vi skal nok have nye kunder ind. Men dem, der er her og passer det historiske for mig som kommandant, det gør Kastellets venner. Og det har de gjort siden 2003, og det gør de rigtig, rigtig flot. De har ikke mindre end 15 guider, og sidste år blev 4.200 mennesker rundvist i Kastellet. De værner op stedet, og det kunne også være, at de fik en finger med i det, der hedder den første søndag i maj. Hvem ved? Jeg giver kort ordet til dig, Claus. Vi er mange ud af grøn. Ja, jeg vil gerne have, at Niels Eksgaard kommer herop. Jeg står der. Ja, og jeg vil gerne på Dansk Veteranklubs vegne ønske tillykke med jubilæet. Kastellets 350 års jubilæum. Værsgo. Tak. Ja, som formand for Kastellets Venner og Historiske Samling er jeg umådelig glad for den her smukke plakette, som foreningen har fået. Det er et skulderklap, som jeg er glad for på foreningens vegne, og vi skal sætte den oppe i vores historiske samling. Vi har heroppe i Norgesporten, som er åben hver søndag her, fra og med i dag, og så hver søndag til og med september. Så der er altså mulighed for at komme op og se samlingen alle andre søndage. Den skal komme til at bryde vores samling. Tusind tak for det. Jeg er meget stolt på foreningens vegne. Tak. Som kommandant håber jeg, I vil være med til at give dem en ordentlig applaus. De gør en rigtig stor forskel i hverdagen. Inden Claus får lov at sige farvel til jer, det er ikke slut nu, men når vi forlader Kastellet, så er det igen ud af Norgesporten, ud af Kongeporten. Det er stille og roligt. Husk at tage alt med. Ikke dækaftryk, men skulle der være en flaske i et glas, så tag også det med. Til jer alle sammen har det været en fornøjelse i dag at have jer på besøg. Jeg har været med, tror jeg det er 13 gange eller sådan noget, siden 2002. Det blev min sidste udstilling med veteran første søndag i maj. Man har valgt, at jeg skal på pension næste år. Sådan er det jo. Det vil jeg i øvrigt glæde mig til. At være en 60-årig mand, der skal et eller andet. Den tid, den glæde. Men til alle jer og I entusiaster, jeg tror kun, jeg kan huske én gang i de 13 år, hvor vi havde en lille smule dryp meget tidligt om morgenen. Så kom der ikke ret mange. Det er også en fornøjelse at se, at der er kommet så mange i år, at vi har måttet tage den store parkeringsplads op nordenfor i brug. Men der mangler nogen at gå op og kigge på dem. Historien omkring stokkene og det, at der ikke må holde biler med bagenden mod bygningerne, den skriver vi om, for I hørte den godt. Det er 2700, det koster at reparere sådan en kvadratmeter, fordi de er malet i noget flot, almindelig, ikke plastikmaling, men maling med hjorteblod, og det er derfor. Så man skal komme lidt før, og det skulle han aldrig have sagt. Nu begynder de jo at komme 9:20 om morgenen. Det skal de ikke. Det har været rigtig hyggeligt alle de år, og jeg håber ikke, I har travlt med at komme hjem. Og I vil hygge jer. Der er fortsat en lille is til Trine og en fadbams til farvand deroppe, og måske også en pølse. Claus, du får det sidste, ikke det sidste ord, men det sidste ord. Ja, måske ikke det sidste, men jeg vil gerne have lov til, og jeg skal læse op her. Kastellets kommandant takkes hermed for et fantastisk samarbejde med hilsen fra Dansk Veteranklub. Værsgo.
Du fortjener den allerstørste præmie. Ej, tusind tak, og det blev vi enige om i telefon, at jeg ikke skulle have noget, fordi det ville vi ikke bruge tid på. Ej, hvor flot. Den vil jeg tænke på til minde om alle jer, og håber, I vil være ved til at værne om alle dem. Jeg ved, I har et stort program, som ejer en veteranbil med alle de steder, I skal rundt her den kommende tid. Vær med til det, ligesom I gør her. Hygge og værne både om arrangementet, men også det sted, I er. Tusind tak for i dag. Kom godt hjem, når I til den tid skal det. Tak for i dag. Og tak til Claus og Kim og alle jeres hjælpere også.